Hej og hjertelig velkommen til Torbens videodagbog. Mit navn er Torben Rømer Bille, jeg er 39 år gammel, og jeg arbejder til dagligt som engelsklærer nede på VUC, og som vejleder og censor ude på universitetet, nærmere bestemt humanistisk informatik. Jeg bor her på Paludan Müllers vej nummer 31 sammen med min søde kone Dorte og vores to dejlige børn Karl og Sebastian og vores kat. I min fritid, der kan jeg godt lide at høre høj heavy metal musik, og jeg optræder også nogle gange som DJ i forskellige sammenhænge. Jeg bruger også meget min fritid på at læse bøger, på at læse tegneserier, på at spille computerspil, se film, og nogle af disse ting anmelder jeg rent faktisk på kulturkapellet.dk og på et sted, der hedder onfilm.dk. Så der kan man gå ind og læse nogle anmeldelser. Men det er sådan set ikke mig selv, det skal handle om i dag. Det skal handle om datoen i dag, nemlig den 31. oktober. Fordi på den 31. oktober synes der at være noget specielt i gære her på Paludan Müllers vej. Lige da vi var flyttet ind her for et par år siden, der var der en stor glasskål, som splintredes den 31. omkring midnat. Og rent faktisk dagen efter, altså den 1. november, sidste år fandt jeg en død kat nede i barnevognen i det, der dengang var husets garage, og som nu er blevet til filmrådet her. Så jeg har tænkt mig at lave et eksperiment her omkring midnat, som gerne skulle vise lidt om, hvad der foregår af mærkelige ting her. Personligt tror jeg ikke, der er noget ved det. Men det sjove er, at min kone, som er lidt lokalhistorisk interesseret, rent faktisk har fundet nogle bøger, der ligesom påstår, at stedet her har en historie. Den historie, Dorte faldt over, var en gammel drabsag fra 60'erne. I bogen Aalborg i festlige og farlige tider i Laursen blev den beskrevet som Paludan Müllers vejsdrabet. Han skriver: fredag den 31. oktober 1969 om morgenen blev en 68-årig tobakshandlerske fundet på sin bopæl brutalt myrdet. Og i Stiftstidende følgende dag kunne man læse: tobakshandlerske i Aalborg myrdet. Enlig kvinde på 68 fundet dræbt i morges på sin bopæl. Blodig økse lå ved siden af. Men endnu mere mærkeligt blev det, da vi begyndte at grave dybere i lokalhistorien. For huset, som vi bor i, ligger næsten præcis på den grund, hvor byens skarpretter Bødel boede i middelalderen. I første bind af bogserien Aalborgs historie skrives der: på torvet, hvor rådhuset lå og bytinget og markedet fandt sted, stod også galgen, hvor de ikke-adelige forbrydere fik deres dødsstraf. Adelige forbrydere havde krav på en langt mindre æreskrænkende død ved halshugning. Og på dette kort over det gamle Vejgaard kan man ane den afsidesliggende bondegård, hvor byens bødel Hans Hansen boede. Hans tog sit eget liv ved at hænge sig i laden den 31. oktober 1531, efter at have mistet sit arbejde oven på en situation, hvor han ifølge tingskrivelsen brugte over 30 hug i at skille herremandens hoved fra krop. Mest mærkeligt er det dog, at det eneste, som de forrige ejere havde efterladt i huset af værktøj og slidt, var en håndøkse med metalskifte, som vi stadigvæk har stående her i vores vaskekælder. For at bevise hele den her historie af det pure opspil og humbug, så har jeg nu tænkt mig at sætte mig ind i den gamle garage, som nu er blevet til filmrum. Og der har jeg sat et stativ op, som ligesom kan dokumentere, at der overhovedet ikke sker noget. Stativet har jeg rettet mod døren, der hvor at morderen sandsynligvis skulle være kommet ind fra. Nå, men følg med mig, så går vi ind og finder en film. Jeg tænkte på, at en af de gode ting, en af de gode film, man kunne finde på og sætte på, det er naturligvis i dagens anledning Halloween. Så nu tror jeg, hvis den er på plads. Halloween. Der var den. Sebastian, hvad laver du? Hvad laver du med den økse? Sebastian, kan du så lægge den fra dig? Sebastian!